hej Ellie. Hej. Hvordan går det? Det går godt. På med selen, du. Nå, jeg forstår ikke helt præcis, hvad der er, der sker lige nu. Altså, er vi i gang med at optage, eller hvad? Ja. Du kører på med det samme i det øjeblik, man sætter sig på. Tak for, at du gad mødes med mig. Jamen, selvfølgelig. Kan du ikke lige starte med at fortælle, hvad du hedder? Jamen, jeg hedder Abdelrahman. Altså, Abdelrahman Mustafa. Og hvorfor er du i den lyserøde taxa? Jamen, det er jo for at kunne komme ud med et budskab. Og hvad er det, der er helt præcis er sket? For der er jo sket noget, som har gjort, at du er gået til tasterne. Ja. Det, der er sket, det er, at faktisk lige der, hvor du hentede mig fra, det er en kaffebar, hvor jeg hænger ud ret ofte. Og så sidder vi dernede, mig og min mor. Ja. Så vælger hun så for at køre over og købe nogle smøger. Ja. Og da hun gør det, så hopper hun så på sin sådan el-handicap-scooter. Den er jo så parkeret på et fortog. Ja. Så hun så kører op mod cykelstien, så stod hun så ind i ham her. Han begynder så at kaste omkring sig med alle mulige racistiske udtalelser. Han råber nogle ting efter hende, og hun siger sig fra. Ja. Det var jeg med det. Ja. Fordi hun, det sker jo for hende sådan mere eller mindre næsten hver dag. Ja. Så hun siger bare ligesom, hold din kæft til ham. Ja. Det her, det trigger så noget i ham, så han løber efter hende. Men hun formår at komme væk fra ham. På den her han løber decideret efter hende? Han løber decideret efter hende. Og så da hun så kommer tilbage, er han der ikke. Ja. Og så siger hun så ikke noget til mig. Og så fordi hun har glemt hendes telefon derhjemme, så kører hun så hjem for at hente den. Ja. Her ligger han så på lur og venter på hende 200 meter længere ned ad vejen. Seriøst? Ja, det er det, der er så sygt ved det. Så det er sådan overlagt. Han har tænkt, hende tæsker jeg nu. Altså, det virker jo også ret voldsomt, at der er nogle mennesker, der går til så ekstreme yderligheder for at gøre dem ondt, fordi at de har en anden hudfarve. Ja. Hvordan finder du så ud af det her? Da hun bliver overfaldet. Så er der så nogen, der stopper det, ja. og holder, han prøver at komme væk, men de holder fast i ham heldigvis, ja. Indtil at politiet kommer og tager ham. Så de anholder ham på stedet, afhører min mor lynhurtigt. Efter at hun går fra politiet, så bliver jeg ringet op af min søster. Da hun, ja, så kommer hjem og ringer til min søster, hun ringer ikke til mig. Ja. Hun er bange for at fortælle mig det, ikke? Ja. Hvorfor er hun bange for at fortælle dig det? Fordi, er det din reaktion, hun er bange for? Det er fordi, at, altså, der er, det er ikke nogen hemmelighed. Jeg har en meget brutal fortid. Så hun er meget bange for, at hvordan jeg vil reagere. Hvad skal det betyde, du har en brutal fortid? Jamen, jeg er tidligere bandemedlem. Jeg er jo ikke den person, jeg var dengang. Nej, hvor gammel er du? Jeg er jo et helt andet sted. Jeg bliver faktisk 30 her lige om lidt. Skal du holde stor fødselsdag? Nej. Nej. Jeg kan ikke lide at være i centrum. Så fejrer du din mor og siger, tak mor, fordi du har givet mig liv. Så det er en rigtig, rigtig, rigtig god måde at sige det på. Det. Ja, lige præcis. Det er det, man skal det gøre. Det kan godt overvejes. Men synes du virkelig, det er så slemt med racisme? Jeg synes, det er absolut slemt. Og det er så ærgerligt, at det først nu, at det begyndte at komme frem som et efterspil på en død mand i USA med al respekt. Jeg har kæmpe respekt for den sag, og det er der ikke nogen, der kan bebrejde mig for ikke at have, fordi jeg var den første uden for USA, der rent faktisk lavede en demonstration for George Floyd. Ja. Altså, hvordan var politiet for eksempel, da I anmeldte det her med din mor, at hun havde haft den her ekstreme oplevelse? Så kommer jeg så til det største knudepunkt, hvis man kan sige det sådan, i min frustration. Ja. Det er, at politiet melder klar ud. Ja, vi ved, at han overfaldt hende baseret på hendes race. Ja. Altså udelukkende fordi, ja, at hun er sort, hun har tørklæde på. Ja, vi er klar over, at hun var forsvarsløs, og at hun er handicappet, og at hun, altså, at det gør det lidt værre. Ja. Ja, vi er klar over, at han har forsøgt at sparke efter hende og prøvet at få hende ned under sine ben, så han kunne trampe på hende. Med mindre at vidnerne stoppede det, så havde det endt der. Og ja, vi har 4-5 vidner på det, der uafhængigt af hinanden udpeger ham her som gerningsmand, og hvad hans motiv er. Til trods for alt det her, så vælger vi ikke at sigte ham for andet end 244, som er normal vold. Men hvad kan vi gøre, Abdel? Fordi en ting er, at vi mennesker, vi borgere i Danmark, er så pisse gode over at beklage os over en masse ting og pege fingre af alt, hvad der ikke fungerer. Hvad kan man gøre for at komme det her til livs, eller få skabt en bedre dialog imellem borgerne i Danmark? Sådan, hvis man bare lige skal pege et sted hen og sige, her er løsningen, så er den helt bestemt, at politikere stopper med den her stigmatisering af en bestemt minoritetsgruppe. Altså hvis politikere havde bremset op og sagt, vi vil ikke have, at der skal være den her kamp med racisme lige nu, ja, så
de ville måske ikke have kunne stoppe det, men de kunne have opbremset det på mange måder. Ja. Har du oplevet racisme dig selv? Ja. På egen krop? Ja, ja. Det der er lidt af mit formål, det jeg vil fremhæve, det er ikke om hvorvidt jeg som individ har oplevet racisme, fordi at det er umuligt at bekæmpe. Så det er ikke så meget det, der er mit problem, at der er en eller anden i Netto, der råber og skriger af mig, eller at der er en, der slår min mor for den sags skyld, fordi hun er sorthåret. Det er, hvordan ender det, at man er kommet det sted, hvor det kan ske? Og det mener jeg helt klart. Men hvad vil du være med til at gøre? Hvad vil du aktivt gøre for at gøre det her til et bedre samfund, hvor der er plads til din mor, og hvor der er plads til fru Hansen? Men har vi ikke også et ansvar? Altså, jeg kan ikke gøre noget som helst uden en opbakning. Og jeg ved ærligt talt, En opbakning også, fra folket. Mit valg som værende en borger, der skal ud og stemme, er også præget af, om hvorvidt du er klimavenlig eller ej. Det er fordi, at borgerne ønsker det. Ja, selvfølgelig. Gør du? Ja. Hvorfor? Jamen fordi, at... Har du det, børn? Jeg har tre børn. What? Ja. Har du tre børn? Ja. Mashallah. Ja, du er 30 år. Næsten 30. Jeg prøver at holde fast i de sidste to dage i 20'erne. Men prøv lige at fortælle mig, hvordan er det i forhold til det, at du er far, og du har nogle børn? Altså... Er dit mål ikke også lidt at gøre det her til et bedre sted for dine børn, så de også kan bo stille og roligt og fredeligt? Det er der, min frygt er, hvis man kan sige det sådan. Jeg er så bange for, hvordan min børns fremtid kommer til at se ud. Det er tydeligt at se, at vi ikke er på vej i den rigtige retning. Jamen, vi er på vej tilbage i middelalderen, tankemæssigt, hvis vi skal begynde at snakke om racer. For helvede, vi lever i en verden, hvor at vi er kommet over det her med racer, og man bryster sig i Danmark. Ja. Med at jamen, der er lighed for alle, der er frihed for alle. Føler du, at du har frihed og lighed? Nej, absolut ikke. Føler du, at du har ytringsfrihed? Nej, ikke som, på samme måde som en dansk mand vil have. Fordi du hurtigt vil blive sat ind som... Som terrorist. Hvad er det for dig til at føle, at du hele tiden skal stå over for et samfund og sige, prøv at jeg er ikke terrorist, jeg er bare Abdel. Er det sådan, hvor man bare tænker, prøv at fuck det, jeg gider ikke mere? Det var det eller engang. Er du blevet så hærdet? Men nu ved jeg, at det ikke nytter noget. Jeg mener bestemt, at det også har noget med politikere og deres retorik at gøre. Det bidrager slet ikke positivt, når de snakker om, at man vil dømme hårdere hele tiden, konstant. Vi skal slå hårdt ned. Vi skal slå hårdt ned på indvandrere, der begår kriminalitet. Vi skal slå hårdt ned på islamisering. Vi skal slå hårdt ned på imamer. Vi skal slå hårdt ned på islamisk præget angreb i Danmark. Ja. Gør det. Gør det. Jamen, fuld respekt i jeres land. I skal slå hårdt ned på alt. Men gør det også den anden vej for helvede. Ja. Forstår du, at der er nogle brune mennesker, der stemmer DF og Nye Borgerlige og sådan noget, som siger, prøv her, jeg er træt af alle de freaking chakaler, der ødelægger det for alle os andre. Jeg kan godt forstå, at folk har fået nok af kriminalitet. Jeg kan godt forstå, at folk har fået nok af, at folk skal rende rundt og være ekstreme på nogle forskellige måder. Det kan jeg absolut godt forstå. Men det er det, der er problemet. Det er det, jeg prøver at fremhæve. Det er, at man er doven. Man prøver at vaske hænder af ved, at jamen, så går jeg bare ned og stemmer blå blok. Men det er ikke en løsning. Ja. En løsning er, at hvis du mener, der er et problem, så gør noget ved det. Ja. Hvis du mener, at den er hos de sorte, jamen, så gå ud og prøv at få et eller andet til at fungere. Prøv her, Abdel. Det var en fornøjelse at køre med dig. Og jeg ved godt, det var et tungt emne, men det er også noget, der står der enormt nært. Du har fået enormt meget opbakning fra folk derude i det danske samfund, som har hørt det med din mor, og som har taget afstand. Kan man ikke sige det? Ja. Og det er jo både fra den ene og den anden lejr. Ja. Men Abdel? Ja, tak for i dag. Selv tak. Det var en fornøjelse. Nu rører man ikke så meget hinanden. Nej, men hey! Det er der jo nogen, der er meget glad for. Hils familien. Det gør jeg. Præcis.